Katsys er totalleverandør af CAD/CAM software til produktionsvirksomheder og hjælper kunder over hele Skandinavien med at få mere effektivitet ud af deres maskiner og personale. Jeg hedder Per. Jeg er fjerde generation i Lund Maskinfabrik. En gammel familievirksomhed stiftet i 1891. Vi laver spontaning til den danske industri, til den tyske industri, til Skandinavien. Vi har mange aksede maskiner. Bag vores mange aksede maskiner har vi for et år siden valgt at implementere high-end kamp-softwaren ESPRIT. Det komplementerer de ting, vi gerne vil med vores virksomhed, hvor vi i år forventer at indføre nogle af de mest avancerede drejebænke i Danmark. Implementeringen af ESPRIT det har for os vedkommende været gjort på en dejlig måde. Også fordi det er en producerende virksomhed, hvor vi arbejder længere og nogle gange på nogle skæve tidspunkter. Der er Katsys super god til at egentlig indrette sig på vores behov. Ja, jamen, mit navn er Robert. Jeg er 18 år, jeg har været i lære som industritekniker her og knap 3 år. Men selve softwaren den er jo super hård til det, vi skal have den til herude. Hvis vi skal have noget 5-akset bearbejdning, noget simultan, så er ESPRIT jo en super hård software til det. Og vi har også lange drejer, og der er den super god til at lave. Så sørg for, at alt det kører simultan, og bevægelserne de fungerer, og der ingen kollisioner er. Og hvis ikke du har kollisioner i programmet, så er der heller ikke på maskinen. Altså det er rart at kunne have det i baghovedet, når man sidder og programmerer. Ting, man ikke kan lave i andre software, har man, eller som er besværlig at lave, kan egentlig rimelig snilt klares med ESPRIT, fordi der er nogle smarte funktioner. Så vi får jo tegninger ind, som egentlig bare tegninger, uden at få nogle 3D-parter på dem, og det gør, at vi lynhurtigt selv kan tegne dem, og så kan vi lige hurtigt lægge den ind i vores ESPRIT, og så kan vi se, okay, den cyklustid den er så lang tid, og så kan vi lynhurtigt lave et tilbud til kunden. Vil du også høre, hvordan software fra Katsys kan optimere din produktion og bundlinje, så kontakt os i dag. Læs mere på katsys.dk.